det kan vi godt. Du skal lige Er den passe varm? på med den her, fordi den er meget varm. Og, Ja, det kan jeg mærke. ja, tak. Værsgo. Og den serviet kan du lige bruge ovenpå, hvis du skal Nå, ligesom når man åbne siger- låget. Det er meget fornemt. Og så er der Og så også er der dit salat. fine salat der. Yes. Og lidt brød. Og så brødet. Hvad var det hed? Den er... Den er sådan en typisk bulgarsk brød fra nordlige Bulgarien. Kravaj. Det dufter altså fantastisk godt, det her brød. Tak. Jeg flytter lige den her herover. Så. Jamen, så hvad siger vi så? Time to eat. Tak to eat. Når den hører med. Ja. Jamen altså, jeg vil løfte låget på den her, og... Ej, der stiger jo altså en fantastisk duft op. Af meget anderledes krydret, og man kan mærke de der finer der har også Lidt givet... eksotisk, ja, med fine der. Helt klart. Det smager fantastisk. Er det okay? Det smager fantastisk. For ja, det er jo det, når man ikke har lavet en ret før, så ved man jo ikke præcis, hvordan den i grunden skal smage. Så man er jo nødt til sådan at sjusse lidt til det. Det her, det smager rigtig, rigtig, rigtig godt. Det smager rigtig godt. Hvis man nu vil lave den her ret, men ikke har sådan nogle smarte, små, søde nogen her, hvad vil du så gøre det med? Vil du lave den i en... Altså et ildfast fad med høje sider? I ender plast, som man siger det. Det der glas med glaslåg. Ja. Med Det låg kan man på. sagtens. Ja, fordi man skal ligesom have have lukket låg det helt på. ind, ikke? Ja. Ja. Så ligesom man bevarer den aroma, der er. Jamen det er jo nemlig det. Det kan måske være lidt svært at se, men jeg kan lige tilte den lidt. Se, hvor alle lækkerierne ligger hernede. De små stykker af fine og porre og svinekød i sådan her meget milde, men meget karakteristiske smag. Virkelig lækkert. Det smager fantastisk i Katarina, det må jeg sige. Det synes jeg også. Jamen ved du hvad, hvor er det heldigt. Det jeg kan lov til at sige. Det er en rigtig god alternativ af min ret. Hvor er jeg glad for det. Alle tiders. Skål. Skål.